Jeg kommer til at stå her. Det er nu, vi filmer. Der er ingen, der slukker stjernerne. Jeg lever endnu. Jeg lever endnu. Nej! Kom så, jeg troede, jeg kunne. Den er stadig levende, jo. Men til gengæld, så har han taget en hel drink på det. Ja, Christian, du kan godt få et dybt om i min bajer. Jeg tror... Christian, kan vi gøre det igen? Jeg glemte lige at spørge, om du vil være med i hulen. Skal du være med i hulen, hva'? Det var meget godt.